Mit navn er Abel Thomsen. Hans navn er... Mit navn er Mads Gamborg. Vi vil gerne lave en dokumentar om det underligste i hele verden. Han sidder der. En mand, der ikke ligner en mand, men mere et dyr. Han kommer fra den vilde natur, ude i regnskoven. Det må mindst være bulldoggen selv. En farlig bulldog og tangreb! En farlig bulldog! Hold afstand! Hold afstand! Denne bulldog Rectus Morten Højsyros er meget farlig. Lad mig se, om jeg kan... Den er meget, meget farlig. Det går ikke! Han er opvendt. Jeg skal nok vise dig, for eksempel her. Jeg ved jo godt, hvad Ja, det skal man hver gang trykke på, når man har skrevet et lille stykke side eller sådan. Lige nu er det hissig nu. Et stykke side eller sådan. Et stykke side eller sådan. Side eller sådan. Og så sidder misfoster der. Dina, har du skrevet noget? Nej, jeg har lige så det kigget i dem her. Emilie, hvad? Åh, det er sjovt, ja. Jeg smadrer det kamera. Jeg var se. Han filmer overhovedet ikke, vel? Ja, det kan. Altså, jeg har fået en fornemmelse af, at vi simpelthen ikke kan arbejde, når Emil han er i nærheden. Ja, Emil går væk. Ja, hvorfor? Fordi hver gang du er her, så kan vi simpelthen ikke arbejde. Det driller jeg da ikke. Ja,